John Hattis forskning viser, at det, der har allerstørst effekt på elevernes læring, det er, når lærerne er rigtig gode til at arbejde sammen. Derfor er det en strategisk indsats på Svendborg Erhvervsskolen. Det betyder, at vores snakke går meget mere i faglig retning, end hvor vi diskuterer, hvad der foregår i undervisningen. Vi er kommet til at snakke om pædagogik meget mere, end vi gjorde før, og hvordan vi griber nogle ting an. I forhold til mine kollegaer, så har synlig læring betydet, at vi er nødt til at begynde at tale sammen på en anden måde. Vi har en ny og egentlig en bedre forståelse for, hvad læring er og hvad det betyder for eleverne. Vi er på vej og er helt sikker på, at det bliver bedre og sjovere at være lærer, når vi får det folder fuldstændig ud. Først og fremmest så synes jeg, at det, at vi på afdelingen er begyndt at arbejde med synlig læring, det har gjort, at vi har nogle spændende diskussioner om pædagogik og didaktik på afdelingen. Det havde vi også før, men de er blevet flere, og de er blevet systematiseret. Og det synes jeg er inspirerende, og jeg synes, at det giver meget at høre om andres erfaringer, og få lov at fortælle om sine egne. Jeg har fået et bedre forhold til flere kollegaer. Jeg er kommet mere rundt på adressen og snakket med flere kollegaer. For mig har synlig læring været en måde at stille skarp på egen praksis og i samarbejde med mine kolleger på min afdeling. Jeg begynder at diskutere meget mere pædagogisk og læringsmæssigt, hvad hjælper hinanden til at åbne op og være mere fri til at kunne indrømme, at man nogle gange står i nogle situationer, som ikke altid lige er der lige at svare på. Er det også vigtigt for mig at sige, at vi i sidste ende er meget optaget af at prøve at få skabt en skolekultur, hvor der er fokus på progressionen og udviklingen hos den enkelte elev. Så helt grundlæggende så ser jeg for mig sådan en skolekultur, hvor læring er på dagsordenen hver eneste dag, og hvor det er det, der er i centrum.